Hvad er det, du har gjort med dit udseende? Jeg tror egentlig bare, at jeg er blevet forelsket, og så fik jeg lige ud over de her rynker og sådan noget. Men så det, at man ved, at man har fået Botox og alle de her ting, man har fået. Og man har fået langt hår. Jeg har også fået langt hår, og altså det påsat. Og brysterne, dem fik jeg jo i anden. Men jeg har bare gjort noget, som egentlig bare har gjort, at folk siger, nej, var du pæn. Og hvis folk siger, nej, var du pæn, så kommer man automatisk selv til at synes det. For det har jeg sgu egentlig aldrig selv synes. Jeg er altid blevet mobbet i skolen med at være rødhåret og flade patter. Og så på en eller anden måde, så tror jeg bare, det er det. Jeg er kommet af med rynkerne, og de er så kommet igen. Prøv at fortælle mig, hvad du har på i aften. Jamen, i aften, der har jeg en G-star hele dragt på. Og så har jeg et slips. Jeg har kluntet skraldspand. Seriøst. Det er helt seriøst. Og det er kluntet skralderen dernede. Og så har jeg nogle stiletter fra Aldo på. Og så har jeg en fødselsdagsgave på fra min kæreste. Og det er sådan set. Det, og så hår og patter. Det må jeg også tage med. Patterne. Dem skal vi huske jo. Men ellers så er den her G-star, det er sådan en, hvor man bare slapper af. Man sveder ikke i numsen, og det gør man ikke. Og det havde jeg brug for, ikke? Jeg havde brug for at bare være casual. Og det er sådan set. Det er sådan, ser jeg ud, når jeg er casual nu. Der er fandens til forskel på dengang i sæson 1 og 2, og så nu.